velkommen til Inlands News. I dag skal vi snakke om flygtningestrømmen. Frygtelige forhold og menneskerettighedskrænkelser i Syrien har medført, at de syriske borgere har været nødt til at flygte. Spørger man Røde Kors, så kan man få en relativt lille sum hjælpe op mod 1000 syriske flygtninge. Det har vi fået generalsekretæren for Røde Kors, Anders Ladekarl, til at kommentere på. Vi har hos Røde Kors regnet ud, at vi simpelthen bruger vores penge forkert og ineffektivt. Man kan for kun 200.000 give 1000 familier midlertidig husly, købe næsten 3 millioner liter rent vand, 4.000 myggenet og 2.000 barselspakker. Og vi siger tak til Anders Ladekarl. Mindst 12.400 flygtninge og migranter er kommet til Danmark fra den 6. september til mandag den 21. september. Mindst 1000 mennesker har søgt asyl fra den søndag den 6. september og til fredag den 18. september. 3.147 personer søgte i hele september måned sidste år om asyl. 5.174 søgte om asyl i Danmark frem til og med i juli 2015, og nyere tal er ikke færdige nu. Og alt i alt der kan vi sige, at 14.792 personer søgte om asyl i hele Danmark i 2014, og sammenlignet med sidste år, så er det altså firedoblet, hvis man tager i perioden fra september måned. Nu går vi videre til vores politiske indlæg mellem Christian Thulesen Dahl og Johan. Christian Thulesen Dahl, hvad er regeringens rolle til flygtningedebatten? Jeg mener, at regeringen skal til at træde karakter. Schengen-samarbejdet er brudt sammen, og med den frie bevægelighed, så får de migranter, der strømmer ind i Europa, disse uger af uhindret adgang, også til Danmark. Og når vi forventer, at der går 20.000 asylansøgere til Danmark i år, så koster det altså over 4 milliarder kroner, og så er der selvfølgelig alle de afledte ekstra udgifter derudover. Derfor mener jeg, at der nu skal indføres grænsekontrol, kaldet midlertidigt eller permanent, bare det sker. Johan Schmidt-Nielsen, har du en kommentar til Christian Thulesen Dahls udtalelse? Jamen altså, jeg synes, det er en meget underlig skizofren tilgang, Danmark har til de her flygtninge. Altså, i dag praktisk, der siger man jo til dem, at det faktisk er for farligt at rejse tilbage til Syrien, men omvendt så er vi egentlig også, så gider vi afvise, at vi jo egentlig også, at vi gerne vil give dem et midlertidigt opholdstilladelse. Efterlader vi jo egentlig et juristisk tomrum, hvor de kan foretage sig andet end at sidde i danske asylcentre, og det er jo ubestemt tid. Det er uholdbart, fordi vi ved, at de mennesker tager skade af lange ophold i centre i uge, som hvad fremtiden bringer. Det var alt, vi nåede for i dag. Tak fordi I så med.